Rigtig stor kamp mellem to stærke hold. Jeg kommer til at spille igen. Vi har blivet omstående og indtægt som er opmærket at spille sig for vores lødskamp. Velkommen til dig, Lars Løben. Du har af det andet hold en ufejl som stor, stor trussel for den her holdkamp. Hvad tænker du om det? Jeg har brugt en lille fordel, at vi engang var kærester. Der alle sætter pris på mig, og jeg sætter pris på dem, og vi elsker hverandre, så vi skal ut her, og vi skal bare kose det der, vi skal bare sitte. Du har sådan noget med... Så kender du ikke? Ja, så synes jeg.